Jeg står her med Hauge, målmand for Nordre Skole. Hvad er din mening om kampen? Altså, vi spillede godt, synes jeg. Jeg er stolt af mit forsvar. Spiller godt. Og så blev midtbanen op i angrebet. Men jeg er måske lidt tilfreds med at få et gult kort. Ellers har vi spillet godt sammen, godt sammenhold, og så god kommunikation. Hvad om din egen indsats? Hvad var lov inden kampen? Altså, jeg lod clean sheet, det er så holdt. Selvfølgelig så er jeg glad for, at vi vinder den kamp her. Var du ikke nervøs for, hvordan det skulle ind på noget tidspunkt? Nej, jeg var meget sikker igennem hele kampen, bortset lige fra et tidspunkt. Og jeg gik ud, får ikke ramt på bolden, og så får jeg sådan et frit mål på en måde, men så misser de hele is. Så det er jeg glad for. Du synes, det var helt fortjent i vand, så, eller? Ja, jeg synes, at de andre manglede kommunikation og sammenhold. Jeg synes, at der var de, altså lige gode spillere, men de kunne bare ikke finde ud af at kommunikere og spille sammen. Så hvordan ser du deres chancer fremover i turneringen? Jeg ser, at den er god, men altså, jeg kender også de spillere, der er fra Holkær. Men altså, jeg ved, at de har et godt hold, så jeg tror måske, de går videre. Og den kan vi godt få lidt problemer med. Så held og lykke fremover i turneringen. Tak skal jeg.